Tavshed. Så blev du bare dybt tavset. Hej, hej. Hej, hej. Jeg skal lige se. Nå, jeg synes sgu da nok, der var noget galt, men den var tæt på. Nå, men hvad var det så? Så var det noget om, at vi havde nogle overraskelser. Var det ikke noget om, at du havde en overraskelse, G? Nå, så var det vist dig. Hvad så? Ja. Skal vi have nogle flere børnebørn? Tillykke med det. Hvem er jeg? Morten, jeg kan se dig, der har maven. Er det rigtigt? Ja. Det var ærligt. Det var da dejligt. Ej, det var faktisk først meningen, skulle jeg da vide om et par uger, fordi jeg er lige stået ud af sengen. Nej. Okay. På mandag, ikke? Så hvornår er det så? Så det vil sige, det er til sidste april. 27. april, tror jeg. Ej, hvor er det godt planlagt. Nej, hvor dejligt. Ja. Så du kan Fri hele sommeren. Ja, men det er ikke skide godt planlagt, for jeg har unger, der skal til eksamen i maj, ikke? Så Det er der ikke noget på det. Så er der ikke noget nej, sådan det. Men nej, så det var ikke meningen, at folk skulle have det vide før 12. uge, men altså, jeg kunne ikke lige holde min kæft over for de der piger, så. Vil det sige det samme som vi? Yeah! Ej, det må I gerne. Det er bare mere det der med, at der er ikke noget, der er sikkert, vel? Nej, det ved jeg godt. Der er så mange, der mister det i de første. Så. Men Mortens mor og bror ved det også godt. Og hvad sagde? Så nu må du gerne hoppe rundt i din indianerdans, Pia. Yeah, kom så, Pia! Nej, det gjorde jeg dengang, hun fortalte mig det. Det var bare synd, hun ikke kunne se Det det. er meget overraskende. Vi må heller ikke sige det, men nej, jeg går ved igen. Nej, du må gerne bare stå her, så du ikke skal flytte dig noget. Det er et dårligt tidspunkt der i foråret. Vi har lige snakket om det for dyrt, fordi der er så mange, der fylder over der. Dig og din far og Camilla og jeg og... Men Jeg ved ikke, om jeg optager, eller hvad jeg gør. Altså, vi er midt i at flytte os til lejlighed, og vi har ikke... Den tæller i hvert fald. Nu, og det... So what? Jamen, det går jeg da sagtens inden. Der er også en rød prik, så det går ud. Skal vi fejre? Ja. Jeg har ikke haft noget overhovedet. Okay. Ja, hvem vil åbne flasken? Skal vi fejre det? Ja. Ja, det skal vi da. Vi skal have morfaren. Det har vi da forberedt. Så vågnede jeg lidt op igen her. Ja. Ej, og ved du hvad? Så er der også en chance for, at de kommer hjem. Det gør de også. Hun har allerede skåret et halvt år af sin tur. Så kommer du hjem til den tid, ikke også, Tina? Nej, det tror jeg godt nok desværre ikke, jeg gør. Så hun kommer til julen efter. Hun kommer til barnedåben. Det skal jo også holde sådan noget, skal være. Det behøver ikke at holde 14 dage. Nej, men det kan godt blive holdt 14 dage. Og nu Det vil mor gerne have, eller Gitte hvad? jo ikke få noget af det her. Jeg har faktisk drukket en øl. Det sker sgu ikke noget af. Til gengæld Det er det, hvad der sker. dokumentere. Værsgo, det er en gave til dig fra mig. Du kan simpelthen købe gaver hver eneste dag til mig. Nu må du snart stoppe. Er du penge på, når du så stopper det. Kan du... Ja, men det er hver eneste gang, jeg kommer op. Jeg har forresten også lige købt noget til dig. Nå. Ja, men det gør hun jo, for det hun gerne vil. Det er så bare ikke Det er jo meget, det er over, hvad jeg Det er ikke graviditetsprøver, vel? Nej, det er tjekket. Grundigt. Ja. Ej, Tina, nu må du simpelthen holde. Det var da kamera. Det er for, at du kan tage billeder af Det er babyen. også sådan, at du kan tage billeder hele vejen igennem. Så jeg vil gerne have et billede sendt per e-mail. En gang om måneden i hvert fald. Ej, en gang om dagen, så må du tage hendes mave. Ikke være med tøj på, det skal være uden til sådan her, i hvert fald her. Tina, kan du ikke lige tage mit kamera derinde? Jeg tror, det ligger ovenpå Gitte, kan du drikke sådan et glas her? Jeg kan i hvert fald godt drikke lidt. Hun kan smage Jeg på skal det. ikke have alt for meget. Nej, der sker jo ikke noget, altså. Morten og jeg har begge to den indstilling. Så længe jeg har det godt, så tager barnet ikke skade. Nej, det gør det ikke. Nej. Så, og jeg har intet haft. Jeg har haft 2 måneder
med hvad det hedder, hvor jeg havde kvalme indtil at jeg fik Jamen, det ved, ja, men det ved jeg ikke. Altså, hvis det skader, så har Gitte taget skade. Så vidt jeg husker, så er Gitte lagt til en brænder. Her. Hun har også været lidt speciel, ikke også? Altså, det er jo lige så godt. Ikke, at du skal jo hår, det blev lidt krøllet, ikke? Jeg tror, det var fordi, det var i en kæmpe brænder. Så vil jeg altså gerne have et billede hver måned. Ja, men det må du aftale med Morten, for det er ham, der Det skal var tage. ikke fordi... Nej. Ja, Morten, så ved du det. Hver måned, der skal der sendes billeder. Jeg skal nok tage billeder. Nej. Hvor lang tid er det meningen, jeg skal stå og optage folk? Det er bare utroligt.